Hallo alle sammen, velkommen til den her video. I dag der er lige ude at gå en tur. Fordi min farmor og farfar, de skal lige på besøg, og jeg skal til hjem. Så det blæser meget hernede. I morgen så blæser det sindssygt. Man er i vanvittig. Man er jo sød. Yeah. Det var bare det, de skal den der vej, og jeg skal den her vej. Søs! Ja, jeg er lige ude og gå en tur. Ja. Så det skal være en lang YouTube-video, det her. Så det er ikke endnu, at jeg siger farvel først om lang tid. Så jeg skal ikke overhoppe endnu. Herovre.